Hej alle sammen, velkommen til One Kitchen. Mit navn det er Julia. I dag der vil jeg lave noget rigtig, rigtig nemt brød. Det her brød det skal ikke engang æltes. Det er virkelig nemt, og jeg kommer samtidig noget cheddar, noget bacon og noget jalapenos i. I kan sagtens undgå alt det her fyld og bare lade brødet som det er. Det er virkelig lækkert på egen hånd, men det er altså godt med bacon, ost og jalapenos i. Så lad os begynde. Det er tid til at lave min dej. Jeg har noget gær i skål, og jeg hælder ellers bare noget lunken vand i. Så kommer noget sirup i. Og noget salt. Og rør det godt rundt. Sidst men ikke mindst, så har jeg et mix i min skål her af duromel og hvedemel. Og det vender jeg ellers bare i, og så rører jeg det bare helt godt sammen, indtil du har en lækker klisterdej. Jeg har samtidig stikket noget bacon og skåret mindre stykker. Jeg har hakket nogle friske jalapenos. Og jeg har revet noget cheddarost fra en blok, så det er dejligt frisk saftig ost, eller hvad man siger. Og det hele kommer jeg bare i og vender det godt i dejen. Nu skal den her dej bare dækkes til og hæve i en time. Jeg tænder min ovn på 180 grader varm luft, og hvad jeg gør, det er nu at bruge to skeer, og så har jeg en bageplade her med bagepapir på, og nu former jeg ellers bare tre brød med mine to skeer. De her er nu klar til at blive bagt i ovnen i ca. 32-34 minutter, indtil de er dejligt mørke gylden. Her skal du bare lige lade dem køle af i 10-15 minutter, og så er de ellers klar til at blive serveret. Du kan også nemt fryse det her brød, og så tage op, når du skal bruge det. Jeg er virkelig klar på at smage det her brød. Det er den her smag af cheddar og bacon del. Lille kick fra jalapenosen, men ikke ret meget. Virkelig godt. Og du kan sagtens, måske jeg spiser. Du kan sagtens komme flere jalapenos i, hvis du vil det, for at give den lidt mere spice. Det vil bestemt ikke gøre noget. Jeg kan godt lide at spise, som det er, men det er så lækkert med noget smør på, eller noget flødeost, eller flødeost eventuelt noget parmaskinke eller et eller andet. Det er virkelig godt brød. Det er også godt at bruge suppe og sådan noget. Prøv det her. Alle ingredienser er nede i bunden som altid. Og glem ikke at subscribe til min kanal her, for ikke at gå glip af fremtidige videoer. Jeg uploader nemlig 5 gange om ugen. Hej hej!